Hvor tit træner din søster? Flere gange om dagen. Hvad synes du om, hun har så mange muskler? Jeg synes, det er rigtig sejt. Spiser din søster meget? Rigtig meget. Hun siger, hun får muskler af det. Det vil jeg gerne. Er dig og din veninde tit sammen? Nej, fordi hun bruger det meste af sin tid i træningscentret, så hun har ikke særlig meget tid til at være sammen med mig. Er du nogensinde bekymret for hende? Ja, hele tiden, fordi jeg ved godt, hvor store konsekvenser der kan komme af at tage de her steroider, som hun nu gør. Og jeg har også prøvet at konfrontere hende med, hvor stort problemet egentlig er, men hun vil ikke tro, at det kunne være så slemt. Hvad synes du om, at din kæreste har flere muskler end dig? Altså, for at være helt ærlig, så synes jeg sgu ikke, det er særlig sjovt, fordi det er ligesom mig, der skal føle mig som mand her i forholdet. Og det føler jeg mig ikke så tit, fordi hun bare kommer sådan, hey, prøv lige sådan her. Jeg filmer nu. Er dig og din kæreste seksuelt aktive? Nej, egentlig ikke. Altså, sådan hver gang jeg lige bruger sådan noget nysel ved hende, så får jeg bare sådan et slag lige i siden. Og det er ikke også simpelt, men gør det fedt. Ved du, hvor din kæreste får sine steroider fra? Nej, men jeg har måske ikke gæt. Jeg tror, hun måske får den fra hendes træningsmarker. Havde du det dengang, du fandt ud af, at din datter tog steroider? Ja, altså ser du, at det var en meget hård dag for os derhjemme i familien, fordi at vi føler, at vi har opdraget vores datter i troen om, at man skal komme ærligt til tingene. Og derfor var vi da først utrolig skuffede, men også kede af det. Og det var sådan den første følelse, det var sådan en skuffelse, at hun kunne finde på at gøre sådan nogle ting. Det gav virkelig ondt egentlig. Men efterfølgende havde vi en god snak, og så klipper vi jo bare ud. If I'm, yeah, I think